skal da være den første til at sige, at jeg synes, det er virkelig ærgerligt, at det er sådan, at man kan tage til Sverige i en kortere periode, og så måske i princippet komme udenom de regler, som vi har i Danmark. Altså, det er jo reelt nogle regler, der har baggrund i vores folkestyre. Vi har diskuteret udlændingepolitik i mange år, og nu er der så et flertal, der mener noget. Det kan man så omgå via EU. Det skal jeg være den første til at sige. Det er skidt. Men når det så er sagt, så synes jeg nok, at inden vi sådan maler fanden fuldstændig på væggen, skal man lige huske én ting. Og det er, at her fra 2010, der er det formentlig hver gang sådan, at når man har 10, der får familiesammenføring via de danske regler, så er der én, der benytter sig af den svenske mulighed, eller for så vidt muligheden for at tage til et andet land. Men muligheden er der så, hvis man indfører nogle regler, der faktisk ikke har nogen betydning af, hvad er det, man kalder det? Altså, det er faktisk blevet nævnt, det er symbolpolitik, ikke sandt? Nej, men nu skal man lige huske på én ting, og det er efter den såkaldte metokdom, som relaterer sig til opholdsdirektivet, som Marlene Wind ganske rigtigt sagde, der gjorde vi jo det, at vi lavede et værn mod den beskydning, man kan sige, der er for EF-domstolen. Der jo trækker ting ned over hovedet på Danmark. Det opstiller vi et værn over for, der gør, at man skal have et reelt og faktisk ophold i det land, man tager hen til. Man skal have folkeregisteradresse, og vi har forsynet udlændingsservice med gode kontrolmuligheder i forhold til de her ting. Så grunden til, at der er så forholdsvis få, der benytter sig af muligheden, det er ikke, at der nok er mange, der gerne vil, men det er, at det er relativt svært. Det er slet ikke så enkelt, som Marlene Wind siger, det er. Johannes Schmidt, altså, du er ikke nogen stor fan af EU, som jeg fik sagt, men du er heller ikke nogen stor fan af dansk udlændingepolitik. Er det ikke paradoksalt, at det er EU og Bruxelles, der skal styrebestemme de danske regler? Det er rigtigt, jeg er ikke stor fan af EU. Blandt andet faktisk på grund af politikken på flygtningeområdet, hvor EU gør alt, hvad man kan for at holde verdens flygtninge ude, og i øvrigt føre en landbrugspolitik, der er med til at skabe flygtninge, fordi man fastholder afrikanske lande i fattigdom. Det er en lang snak. Men det her med, at pointsystemet slet ikke har nogen betydning, det er jeg faktisk ikke enig i. Det er rigtigt, hvis du har rigtig mange penge, måske ejer en lejlighed i København, så kan du måske godt leje den ud, flytte til Malmø en periode, du har råd til at købe dig et sted at bo, være der. Men hvis du for eksempel bor i en lejebolig, har stået i kø til den flere år, så skal du altså opsige den for at flytte til for eksempel Sverige. Hvis du arbejder i Vestjylland, så er det sin sag lige at pendle frem og tilbage. Så man kan sige det her med, at det bare er sådan, man kan flytte til Sverige. Det er altså ikke rigtigt. Du kan have børn, som går i dansk institution, som du så skal trække ud ind i en svensk børnehave. Så man kan sige, også på det her område gør det sig gældende, at Dansk Folkeparti og regeringen fører en politik, som særlig hårdt rammer dem, som ikke har rigtig mange penge. Men stadigvæk, altså du hører EU-eksperterne sige, at du kan stadigvæk omgå reglerne ved at flytte til Sverige, så hvad er problemet i virkeligheden? Ja, det kan du, hvis du har ressourcer til at kunne leje din lejlighed ud, for eksempel, eller sælge den, eller at finde et nyt sted at bo i Sverige, og finde et arbejde, og hive dine børn ud af institutionen, osv. Det er den ene ting. Den anden ting er, at gruppen af borgere, som lever i det danske samfund uden statsborgerskab, den vokser, fordi man har gjort det så hamrende svært at få statsborgerskab. Det betyder, at mennesker, som lever her enten på midlertidig eller permanent opholdstilladelse, som arbejder, betaler skat, og som aldrig nogensinde vil kunne bruge de her regler. Peter Skov. Jo, men jeg skal bare lige huske på én ting. Vi kan sådan set vælge her. Vil vi gøre noget ved det problem, at vi har fået mange, der indgår tvangsægteskab, arrangeret ægteskab til Danmark? Vil vi gøre noget ved det problem? Altså den værdi, det er, at vi har en forholdsvis ligestilling mellem kønnene, at kvinden og manden selv skal bestemme, hvem de vil giftes med, eller vil vi ikke? Det er virkelig det, det handler om. Og alle dem, der siger, jamen lad os bare bruge EU-reglerne, eller lad os bare gøre det der, jamen de er virkelig med til at sige, at det er i orden, at man kan benytte sig af arrangerede ægteskaber og tvangsægteskaber. Og man skal lige huske på en ting her. Det er, at det er rigtig, rigtig skidt, hvis man vælger EU-modellen eller metok-modellen. Fordi den integration, vi alle sammen er interesseret i, den kommer jo ikke. Altså, man er jo ikke omfattet så længere af de krav, man har om tilknytning, altså sprogkundskaber og lignende. Og det vil sige, at vi får altså hurtigt et A-hold og et B-hold, hvad angår familiesammenføringer. Altså A-holdet, der er fyldt 24 år, der har en god tilknytning, der kan noget sprog, der kommer i skole. Og så har vi i princippet B-holdet. Det kan godt være, at det ikke står så skidt til, men det kan i princippet stå skidt til. Og så skal vi have og derfor er vi med til at gøre det
meget dårligt for integrationen. Ja, undskyld, A-hold og B-hold, altså det er det, I skaber med et pointsystem, hvor man giver point til mennesker, som har meget lange uddannelser, og man ikke giver point til folk, som ikke har lange akademiske uddannelser. Derudover så er det jo en joke at høre, at I stadigvæk holder fast i, at det her skulle handle om 24-årsregel, altså om tvangsægteskaber. Altså der er jo ingen dokumentation for, at det her skulle have noget som helst med tvangsægteskaber prøv at gøre. De, nej, nu må du lade mig lige tale i så lang tid, okay, så nu er jeg næsten er sikker på, at du får lov til bagefter. Rockwoolfonden lavede en meget, meget stor undersøgelse af det her, som viste, at man kan slet ikke dokumentere, at der skulle være noget i det her med tvangsægteskaber. Når du så siger integration, så må jeg sige, det, der er dårligt for integrationen, det er da, at I tvinger folk til først at bo, hvis de har ressourcer og mulighed for det, først at bo en periode i Sverige, hvor man så skal starte med at lære det svenske sprog. Man skal have ungerne i en svensk børnehave. Man prøver måske at finde et job der, i stedet for at man får lov til at komme til Danmark og starte der med det samme. Peter Skov, jeg vil gerne tilbage til, hvem der styrer og bestemmer, for I vil nu have indkaldt samtlige partier på tværs af trosretninger til en forespørgselsdebat, hvor I ligesom har slået fast, at det er de danske regler, der gælder. Men det har Birthe Rønn jo prøvet før, og det kommer hun ikke ret langt med. Jamen, vi fik trods alt opstillet det værn, der skulle til kommissionen, selvom man er træt af, at man skal have kommissionen med på noget her. Selvom vi mener, det er et dansk anliggende, og det ideelt set bør være det, så fik vi dog kommissionen til at være med til, at det værn blev så forholdsvis godt, som det gjorde, så man kommer ind under de danske regler, når man skal have familiesammenføring for langt hovedpartens side. Men grunden til, at vi har en debat, det er jo klart, at det er, hvem er det, der skal bestemme her? Er det folkestyre, hvor hvis Enhedslisten har flertal, så er det Enhedslisten, der bestemmer udlændingepolitikken? Og hvis Dansk Folkeparti sammen med nogle andre har flertal, så er det Dansk Folkeparti, der bestemmer udlændingepolitikken? Altså vælgerne bestemmer, eller er det EU? Det må jo altså være vælgerne, der bestemmer vores udlændingepolitik. Helt principielt er du ikke enig? Det er Dansk Folketing, der bestemmer dansk udlændingepolitik, og ikke EU og procent. Jo, det er ligesom, at jeg mener, at det er et dansk folketing, vi skal beslutte, om der skal være hormonforstyrrende stoffer i produkter til børn. Det er det dansk folketing, man skal beslutte, om man synes, det er okay, at arbejdsgiver kan udnytte udenlandsk arbejdskraft på danske arbejdspladser. Og så må jeg sige, grunden til, at vi har den her meget, meget, meget stramme udlændingepolitik i Danmark, det er jo, fordi der er et flertal, som har peget blandt andet på Peter Skov. Og så er det jo der, vi må sætte ind. Altså gå ud og tage den politiske diskussion og få ændret holdningerne. Det tror jeg er den langtidssikre løsning på det problem, at vi har en udlændingepolitik, der nu er blevet så stram, at selv EU's ikke særlig humane udlændingepolitik faktisk er mere human. Og jeg vil sige, i en situation, hvor man fik sådan en flertal, så ville jeg jo være frygtelig ked af, hvis vi var forpligtet til ikke at kunne lave en bedre udlændingepolitik end den, der kommer fra EU. Men bare lige en kommentar til Skorup. Jeg synes simpelthen, det er så hyklerisk, at nu kommer der noget, som faktisk giver borgerne bedre mulighed fra EU i forhold til udlændingepolitik. Så er I på banen. Hvorfor siger I aldrig noget, når EU tillader et grænsesamarbejde med Gaddafi, hvor Gaddafi, diktatoren Gaddafi, skal bevogte de ydre grænser? Pilskup, er det virkelig en sagen i en nødskald? Altså, problemet er ikke, at det er EU, der bestemmer. Problemet er, hvad EU har bestemt, og EU egentlig. Nej, overhovedet ikke. Altså, jeg kan huske den gode gamle Mogens Glistrup fra Fremskridspartiet stifter, der sagde, at han ville gerne have EU's, eller Europas Forenede Stater, fordi så blev skatten lavere. Vi havde høj skat i Danmark, de andre lande havde lav skat. Sådan fungerer det jo ikke. Det må være i Danmark, vi bestemmer, hvordan skattepolitikken skal være, hvordan holdningen til Gaddafi skal være, hvordan holdningen til udlændingereglerne skal være. Jeg hører dig ikke råbe op, når for eksempel Danmark på grund af EU, altså Danmark, EU tillader Danmark at sende asylansøgere tilbage til Grækenland. Vi ved, der er forfærdelige forhold, vi ved, der er menneskerettighedskrænkelser, vi ved, at asylansøgere bliver sat i fængsel, ikke får behandlet deres ansøgninger. Så råber du ikke op om EU. Jo, Dansk Folkeparti råber op, nej, og vi får nej. Skyld for mange, der siger, at det er helt forfærdeligt med Dansk Folkeparti. Men de er skeptiske over for en del, der kommer fra EU. Vi har ikke sagt, at Danmark skulle behandle grækernes asylsager. Den gang vi mødes jo formentlig også snart til en forespørgselsdebat. Og der er mere om dansk udlændingepolitik i morgen, hvor blandt andet integrationsminister Birthe Rønn Hornbech kommer på besøg her i Deadline-studiet. Det er til sædvanlig tid kl. 22.30. Tak for nu, god aften og nat, og på gensyn. Tak skal I have. Det danske velfærdssamfund er under pres. Der bliver flere ældre og færre hænder til at løfte de opgaver, som vi alle er afhængige af.
Men vi skal bevare et velfungerende offentligt system. Og jeg tror, jeg ved, hvad der skal til. Gennem endnu bedre ledelse i det offentlige kan vi øge kvaliteten og effektiviteten.